Hejsa gutter, i dag der skal vi under de 1000 på banen Buried i Black Ops 2 Zombies. Men jeg er ikke helt sikker på, at jeg klarer den her gang, da statsene ser ud som om, at jeg skal spille en del længere, end jeg har gjort sidst par gange. Men vi skal alligevel give det et forsøg, så håber I nyder den her video. We set up camp here. Jeg kan ikke lide de cutscenes der. Vi skal have, jeg tror det er... ja, den her runde zombie, og så hopper vi ned allerede. Jeg tænker op, hvorfor gør du det? Det er fordi, at jeg ved jo, at jeg får penge for at tegne lidt af våben der. Så det er det, vi gør. Jeg tror bare, vi hopper nu egentlig. Kalabunga, motherfucker! Wow! Så tager vi lige den her ved at starte på. Jeg ved ikke, om I kan høre mit keyboard sådan højere, end I plejer at kunne gøre. Det er fordi, at jeg har det der Logitech, jeg gerne vil skille mig af med. Det har jeg ikke lige fået gjort endnu. For den er det lort, det der. Nej tak. Prøv at høre, jeg vil gerne have Burry-råbene. Ikke de her fucked up nogen. Ej, men altså. Lad os lige få åbnet til Leroy hernede. Hvad så? Skal jeg lige give dig nøglen her? Kom nu. Der var den. Jeg ved så en del mere end jeg gjorde, da vi lavede multiplayer-delen, så... nu er vi sådan lidt mere klar over, hvad vi skal gøre. Prøv at se, de her våben her, de er så simpelthen så skød. Ja, jeg er ved at kaste op. Oh my fucking god. Okay, nu må du give mig noget godt. Nu var der den der teddybjørn deroppe. Det tager jeg som en okay våben. Jeg vil nu stadig gerne have Paralyzeren. Jeg har sagt til mig selv, at nu når at det godt kan være svært, så vil jeg bruge nogle... altså hvis nu jeg får Paralyzeren, så vil jeg for det mest lige sådan bare came for at komme derop til de 1000, fordi at jeg kan ikke gøre det med andre... altså hvis jeg ikke får det våben, så er jeg seriøst screwed. Så vi må bare prøve alt, hvad vi kan for at få den. Jeg tror faktisk, den går væk nu. Ja, det gør den. Men jeg tror, jeg har en idé om, hvor den kunne være henne. Jeg har også sagt til mig, altså sådan sagt til mig selv, at jeg godt må tage de penge, jeg har i banken. Selvfølgelig ikke med alle sammen, fordi jeg har fyldt min bank op i det her. Så det, jeg kan nok ikke lige sådan gøre det. Men jeg kan tage nogle penge, jeg synes, det her det er okay i antal. Så tage 12.000. Og det er et okay tal, ikke? Vi kan også købe en del, og vi kan også købe de døre, vi skal bruge og sådan noget, så det er fint. Så tager vi lige sådan en PDW med, tror jeg. Vi skulle nok have sat en A inden, men altså... så enten så er alkoholen inde i baren, eller så er det stadig altså sådan respawnet herinde. Den er i baren. Så går vi derover. Og så tager vi den her, så vi kan få Juggernaut. Og så spiller vi lige noget klaver. Ja, jeg kan lave jingles. Nej, okay. Og så er det andet lille tip, man kan slå ham med kniven, og så løber han i stedet for at bare gå. Det er så kun i et kort stykke tid, men altså det fungerer meget godt. Okay, så skal der bare løbes. Løb. Jeg håber, I kan lide at nu, da I endelig kører fuld 60, fordi sidste gang, vi optog i multiplayer-delen, der havde vi en 45 i frames eller sådan noget, når jeg skiftede over til harddisk. Nu har jeg simpelthen fået en harddisk, der er meningdisk over på. Og da vi optog Buried før, der var det bare på ren SSD, det både spil og optagelserne, de røg hen på. Okay, mysteryboxen er der, så vi kan lige købe... det lød meget, meget dumt det der. Vi kan lige købe
Ja, for sådan. Nu kan vi også komme rimelig langt. Fordi vi har den timebomb der. Ja, sådan der. Det er stærkt. Super. Hammer. Flyt dig. Vi kan lige prøve. Altså. Koster en 10. Jeg tager det. Super. Se, nu begynder det at blive lidt mere mit held her. Sådan der. Nå, den har jeg så nok ikke mere. Så har jeg så tænkt mig at smide den her. Og så kan jeg sidde her. Men det er bare for at teste. De burde vist kun komme der. Nej, vi skal nu ind og have... Jeg tror, det er scavenger, vi skal have. Ja, det er nok. Busen er lige der. Man kan købe alkohol der. Og 1000, når man har brugt den en. Altså, man har brugt busen. Åh, shit, man. Scavenger kommer til at hjælpe virkelig meget på den her gun. Den der, og... vi skal lige skynde os, jeg har glemt helt at tage... Hvad er, du kan lige få noget slik, du. Værsgo, så går mok. Gå shop af mok i det der zombie der. Bare smadre dem. Smadre dem for helvede! Knighten gør alt, hvad jeg siger. Nej, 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 nej. Så står jeg herinde, fordi så... Tak, tak. Jeg skal en del, sådan der. Men jeg har udarbejdet en teknik for at komme igennem de der satans spøgelser der. For helvede. Jeg skulle også lige flyve lidt længere næste gang. Og det er, at man skal vente, hver gang du har skudt ind, så vente rundt om hjørnet. For de kommer altid rundt om det hjørne, du ikke, altså du er ved. Så når du så har skudt ind, så skal du vente, og så kommer den så. Endnu en sjov lille fakta, hvis man kan sige det sådan. Det er, at når der er lys i det der, så er der en gratis perk til dig, hvis du kommer igennem og dræber alle de der bitches der, der kommer efter dig. Og så kan du simpelthen komme, altså... Kan vi ikke holde den der i live, eller sådan noget? Sådan der. Så kommer den ned der. Så vi så kommer rundt om hjørnet. Så står vi her. Så kommer den rundt om hjørnet der. Så løber vi indad. Rundt om hjørnet der. Så kommer der en her. Sådan der. Jeg glemte det lige selv. Rundt om hjørnet der. Se der. Sådan. Det er godt at kunne løbe lidt hurtigere nu. Okay. Og lad os se, hvad vi gør. Fordi at, hvad der sker, når vi kommer til den her år. Der var nemlig den der, det der hul, vi smadrede her. Nu vil jeg gerne se, hvad det gør. Jeg kan nemlig ikke huske, hvad det var, de sagde, det gjorde.
Jeg tror nemlig, det er en portal. Men lad os prøve. Wow! Okay. Okay, der er en sten der. Oh. Åh, det er de der usynlige noget der, som man kan bygge der bord der. Ah, nice. Så kan man sådan være her. Og det er så der, hvor man så kunne... Nå, det er også fint nok. Vi skal alligevel have noget. Og hvad var det så? Jeg skulle købe nogle claymores. Tror jeg, det var. Så nu kan vi praktisk talt sidde sådan her. Men det synes jeg jo selvfølgelig ikke, det er sjovt. Men vi har en timer der nu. Som kan hjælpe os, hvis det er det. Nu skal jeg lige så her. Jeg tror, det er venstre klik, vi skal bruge. Jeg håber, I kan lide, at jeg gør det her på hver bane og ser, om jeg kan gøre det på første. Det synes jeg altid, det er sjovt at prøve. Og I tænker nok også, hvorfor den først kommer nu. Det er jo fordi, at jeg har haft netproblemer og hele... en hel del af den her tid her. Så jeg har også lavet noget Q-World og sådan noget, og det kommer jo ud før den her. Den her kommer måske ud en onsdag, hvis jeg helt lige kan regne ud af, hvilken tid der er min til at uploade. Så jeg tænker, det er nok onsdag, den her kommer ud. Men jeg vil egentlig gerne bare have runderne til at køre, hvis man kan sige det sådan, så det er jo bare at blæse på. Og jeg glemmer helt at lave de der buildables der. Så tænker jeg, at jeg måske går lidt længere end bare sådan en runde, og så får jeg max armor, så skynder jeg mig at sætte den ned. Jeg tror, jeg lige venter lidt med at bruge den her. Selvfølgelig er det jo dumt, hvis jeg ikke bruger den, og vi falder ned, eller er ved at falde ned, og så kommer vi tilbage til runde 8. Det er nok ikke skidesmart heller, men så må det jo være min egen skyld. Jeg håber også, folk de kender den der tanke med, ej, jeg har sgu ikke lige lyst til at spille zombies lige nu. Den har jeg haft meget lige her på det seneste, fordi jeg ved faktisk ikke hvorfor, men det må være alle de der gange, hvor jeg har spillet, og så er jeg røgnet ud på grund af net lag. En ting, jeg synes, de skulle lave, når de er færdige med at lave DLC'er til Black Ops Zone, det synes jeg, at de så skal lave workshop i mulighed. Steam Workshop. Så folk selv kan lave deres egen maps. Og så stadig holde Black Ops 2 i gang, i stedet for bare at lade det ligge. Så jeg tænkte, nu går vi videre. Så lad folk selv kunne bygge deres egen baner. Det kunne være super fedt. Ligesom World of War, der er det så bare ikke en del af Steam, de der baner der. Det er bare sådan ind på en eller anden side, man ikke ved, hvad fanden der. Lad os sige, at vi putter den ned nu, fordi nu er vi gået i en 6 runder nu. Nå, nice. Jeg tror, hvis man skal under de 1000, så er det en 26 måske, man skal op på. Der kom jeg lige til at skyde Leroy. Det var ikke meningen, Leroy. Fuck you, Dolan. Fuck you. Nå, lidt mere klaver. Hvad vi skal faktisk tage over i det hus der? Oh shit. Så hopper vi ind i huset. Tag den, og så løber vi. Dobbelt, triple tap. Der er også noget, jeg har fundet ud af, at paralyzeren kan ikke bruges til at flyve ind i huset. Så må man, magien er væk i den.
når man er derinde, den er blevet formindsket. Du kan godt slå folk ned og sådan noget, men du kan ikke væk sådan flyve. Så lad os begynde på det camping her. Jo tak. Double points! Combo breaker! Pam. Men som, altså, som sagt, så kan alle gøre det her. Det er jo det, der er problemet ved alle, under de 1000. Alle kan jo sætte sig over i Journal Camp. Og det er derfor, jeg kan lide den her, men... What? okay, Det, jeg godt kan lide ved den her, det er, at man behøves... Altså, Paralyzeren har ikke uendelig skud, så du kan ikke camp for evigt, jo. Medmindre, at den sådan... Altså, du bruger din skud meget forsigtigt. Det er det, jeg godt kan lide ved den her bane. Så har vi allerede en timebomb mere, det er super. Så ligger jeg nok 10 timebomben nu her. Timebomb. Så må vi bare håbe, der bliver ved med at komme max ammo her. Så bliver vi måske en lille smule fucked. Fantastisk. Jeg tror faktisk ikke engang, at vi har været i gang særlig lang tid. 3 timer. Nej. Jeg tror kun, vi har været i gang med måske én. Jeg ved det ikke. Altså, jeg mister totalt tidsfornemmelsen, når jeg spiller zombies. Så nogle gange så synes jeg bare, nej, det går super, super hurtigt. Det gjorde det ikke. Kom så. Du kan hoppe. Smag. Jeg synes også, det er mærkeligt, at Treyarch, de laver sådan nogle her camping-steder her, man kan sidde. De snakkede nemlig meget om, da Black Ops 2 det blev announced, at camping, det var der godt nok ikke meget af i det her. Ja, måske ikke i multiplayer, men i zombies, jo tak. Så giveawayen, det går ekstremt godt med views, og hvordan folk lige bare gerne vil deltage. Det er super nice at sidde og se på. Føler virkelig, at giveawayen, det går godt. Men hvad synes I egentlig, altså, er I enige med mig med det der med, når man skal, altså, når de er færdige med Black Ops 2, om de så bare skal, altså bare lade det ligge? Jeg synes nemlig bare, at I skal putte en editor ud, og så lade Steam Workshop gøre arbejdet. Det synes jeg virkelig, de skulle gøre. Selvfølgelig synd for Xbox og PlayStation, men selvfølgelig, altså, så må de har jo ikke de der muligheder, som PC har. Så kunne man måske lave en månedlig map pack, der er gratis til Xbox og PlayStation. Det ved jeg jo ikke, altså. Det er bare en tanke, jeg havde. Nej, min headshots, de ligger godt nok under standard, mand. Er der en? Ja, der er lys derovre. Lad os gå derovre. Lad os få nogle med flere perks. Mule kick, så løber vi bare. Oh, yeah! PS, de floppede, mand. Yes! Så det må være den der perma perk, der. Ja, vi er snart på de 1000 kills der, så det er jo fint. Og lad os få puttet alle de her penge. Det bliver jo testen. Det var så dumt det der. Hvorfor gjorde jeg det der? Okay, det der, det var nok det dummeste, jeg har gjort i meget lang tid. Se, den her. Den er også rimelig lort, men altså... Okay, jeg tror bare, vi skal løbe. Vi kunne ikke skifte pony-scope ud, så det er fint. Ja, for helvede.
Jeg ved godt, det måske ikke bliver den mest interessante af de her. Men selvfølgelig, altså, jeg vil gerne slå Dyrice's rekord, der hvor vi kom ned på 500. Og 95, eller hvad det nu var. Det vil jeg gerne slå. Sådan der, kraftedeme. Ja, jeg tror, at vi hopper over og putter pengene ind, fordi 84.000, det kommer til at ligge rigtig godt i min bankkonto ind på Call of Duty. Så vidt det specielt. Jeg tror næsten ikke engang, at de fleste kan være derinde, eller så har jeg virkelig taget mange penge derud fra. Hold i sigte. Det fungerer ikke særlig godt. Nu har jeg ikke mere cola, og så dør jeg sikkert lige om lidt, det vil jeg ved med. Oh. Dig der, der styrer det der med at give drops, jeg vil gerne bede om en max armor med ekstra armor og kebab til, tak. Ja tak. Og med den senest muligt, jeg skal bruge den. Men når jeg sådan tænker, ja vi er under nu, så tror jeg kommer ned, jeg ved det ikke, jeg er ikke sikker. Jeg tror for eksempel ikke, den her den bliver længere end de andre, altså jeg tror den bliver kortere end alle de andre. Da der ikke sker særlig meget. Okay, jeg vil gerne bede om min kebab med ekstra armo, tak, fordi at du gav mig ikke den på samme tid, så det må være en max armo i rabat, hvis vi kan sige det sådan. Måske, måske ikke. Det er dig, der bestemmer. Du kommer bare, hvad du synes. Jeg vil gerne have min max armo med ekstra kebab. Måske også noget salat, jeg skal jo også holde det. Jamen, det var ikke det, jeg mente, altså. Men jeg tager den lige. Pony gun. Nej, jeg ryger ned. Fuck. Og nej, venstre klik. Der gjorde jeg det rent faktisk med vilje. Højre klik. Ja, yeah, for satan. Kan vi måske komme op på 2.000 kills? Åh nej, jeg trykker på den fucking knap hele tiden. Ah, yes. Quick. Så 35, det var runden for Dyrice. Så lad os slå den. Så tror jeg, vi kommer meget langt. Ja, for satan. Jeg er ved at blive heldig på de drops der. Sådan er vi over 2500. Yes. Vi er tæt på 100.000. I cash. Sådan. Højre klik. What? Nå, vi er ved at være nede ved de sidste, så vi kan lige så godt komme over med pengene der. Nå, der er ikke flere. Jeg kan ikke have flere penge inde på banken. Jeg synes lige, vi skal prøve at fejre det her med, at jeg laver et dolphin dive herfra, og så smadrer jeg ham der. Okay. Åh! Så er vi over de 3.000, sådan der. Vi kører den her. Og hvorfor fanden skulle det være svært? Jeg sidder bare herovre. Det er faktisk meget træt til bare at sidde samme sted. Jeg forstår godt, at måske det også er træt til at sidde og se på, skal vi sige. Runde 40 hopper jeg ned, og så YOLO swagger jeg det her.
fordi jeg ikke kan stille flere. Okay. Første under de 1000. Level 40, eller runde 40, hvis man skal kalde det det. Det er vi nu kommet til. Og vi har sindssygt mange kills. Jeg ved, hvor kæft, man. Så lad os få finishet det der pis. Ja. Så vi YOLO'er det her. Og så kan vi jo sige, at det bliver på 2. Eller på 40. Nå, kutter. De var simpelthen buried under de 1000 til runde 40. Det var sabende meget, og jeg synes fandme, vi klarede det godt. Jeg har 399.000 point, og jeg fik 3.200 kills, næsten 1.000 headshots. Det var helt sindssygt. Men ja, lad os gå ud og se på leaderboard, hvordan vi klarede det. Vi skal gå ind i leaderboard, så. 740, sådan, vi klarede det. 740, så vi er under de 1000 nu. Og det betyder så, at mission complete, vi er klar til næste map pack. Så tak fordi I så med, gutter. Hvis I vil have mig til at lave noget andet, når den sidste map pack er ud, eller hvis I er enige med mig, så prøv at skrive noget ned i kommentaren, det der med, om workshops skal gøres, fordi det synes jeg virkelig, de skal gøre. Så vi ses næste gang til under de 1000, og hej hej.